Kender du det med, at man bliver øm i den muskel, den lange muskel, der går helt op fra øret af og herud på skulderen, når man strikker? Jeg ved ikke, hvad den hedder. Strikkemusklen kalder jeg den. Det kender jeg i hvert fald rigtig godt. Særligt, hvis jeg har strikket noget, der er krævende, eller jeg sidder i en lidt dårlig stilling, hvor jeg ligesom har fået trukket skuldrene helt op til ørerne, mens jeg har strikket. Måske så har jeg siddet lidt sådan her og strikket. Hvor jamen, det i virkeligheden er rigtig godt at have sit strikketøj hernede. Men nogle gange så kommer vi til at sidde sådan lidt sammenkrøbende, og så bliver man øm her. Nu vil jeg lige vise dig nogle hurtige øvelser, du kan lave for ligesom at slippe af med det. Og det er jo øvelser, du bør lave hver evig eneste dag, nogle gange flere gange om dagen. Og så bør du aldrig strikke mere end 20 minutter i gangen, uden at du laver noget andet. Så vi starter. Jeg kan godt lide lige at ryste armene lidt først. Træk armene op til ørerne og slip op til ørerne. Så ligesom at stramme til og slippe op til ørerne og slippe. Så tager vi knytterhænderne sådan her, uden at stramme, bare knyt. Og så kører dem ind mod hinanden, og så begynder vi at køre rundt i sådan nogle cirkler her. Og det gode det er ligesom at få cirklen gjort så rund som muligt. Og den kan man mærke lidt måske. Ja, med skulderbladene, men løs også en lille smule op heroppe i skulderen. Kør den anden vej. Sådan. Godt. Så åben. Og luk. Og stræk, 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 stræk. Og luk. Knyt, knyt, knyt. Stræk, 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 stræk. Knut af mig. Sådan. Så tager vi hænderne ned. Hvis du sidder på knæ, så kan du måske nå gulvet. Det er ikke sikkert, du kan. Jeg kan ikke. Og så strækker du håndfladen. Du går lige lidt op. Sådan her. Og så læner du hovedet til siden. Til modsat side af, hvor du strækker herovre. Og så læner du bare hovedet forsigtigt til siden af den anden hånd igen. I skødet her, eller du kan bare have den hængende hernede. Og du presser aktivt væk med den her hånd her. Og hvis det ikke rigtig giver noget stræk her, altså heroppe, så kan du prøve at køre hånden lidt opad, ganske langsomt. Så kan det være, at det her giver et rigtig godt stræk. Det kan være, at du skal køre armen lidt bagud, for det giver et godt stræk. Og lige så snart det giver et godt stræk, så holder du bare armen der, hvor strækket er. Så når du synes, det er strukket længe nok, så kan du køre armen lidt frem måske, lidt tilbage, lidt mere op, lidt mere ned. Hvis du gerne vil have lidt mere på, så kan du forsigtigt tage modsat hånd, lægge den op på øret, og ikke træk, men bare lad den ligge og hvile, mens du stadigvæk aktivt skubber væk med den anden hånd. Du presser håndfladen aktivt ned i gulvet eller ned mod gulvet. Forestil os, at vi presser på et eller andet her. Sådan der. Så kan du lige køre skuldrene rundt. Bare op og bagud. Og op og foran. Sådan der. Og så gør vi det til den anden side. Så presser du. Pres, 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 pres. Samtidig med, at du lægger hovedet til siden her. Og så når du finder strækket, for mig, der kan jeg mærke over i den her side her, jeg har venstre hånd, så kører jeg hånden lidt frem, der det er venstre hånd. Jeg kører den lidt frem, så får jeg et super godt stræk lige her. Jeg kan også mærke, at jeg kører den tilbage, så forsvinder strækket. Så det er ved at finde lige præcis der, hvor der er den ring. Så holder jeg der, presser aktivt med min håndflade, altså det her, som om jeg presser håndfladen ned på et eller andet. Det er faktisk rigtig sjældent, at jeg har min hånd heroppe. Det her, det er rigtig for mig. Sådan her. Og så kan jeg igen lige køre skuldrene helt op. Spænd, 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 spænd. Og slip. Helt op. Spænd, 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 spænd. Og slip. Sådan her. Køre skuldrene fra rundt i gang. Og rundt. Det her er sådan et hurtigt stræk, jeg godt kan lide at gøre flere gange om dagen. Jeg kan godt blive med, både af at sidde og filme, hvor jeg jo sidder sådan her og filmer, men også af at bare sidde og strikke eller sidde ved computeren hele dagen. Og så er der jo de her med åbne vinduer.
eller åbne vinduerne, åbne hænderne. Den er også rigtig god, bare åbne og lukke hænderne. Hvis du rigtig gerne vil se mine andre træningsvideoer for strikkere, så har jeg linket til dem i beskrivelsen, og selvfølgelig også oppe i det lille i her. Så tusind tak, fordi du så med. Glem ikke at give en tommel op. Skriv her nedenunder, om du også er en af dem, der bliver øm her i skuldrene, eller om der er andre steder, du bliver øm af at strikke, så vil jeg prøve at se, om jeg ikke kan lave en video til dig. Jeg skal skynde mig at sige, at jeg er hverken fysioterapeut, ergoterapeut, uddannet noget som helst. Det her er simpelthen øvelser, jeg selv har fundet, ved blandt andet at gå til yoga og afspænding, og i det hele taget har lavet nogle ting i mange år. Så finder jeg ud af, hvad jeg synes, der er godt, og hvad jeg synes, der er rigtig godt. Det deler jeg selvfølgelig med dig. Ha' det rigtig godt. Vi ses. Hej hej.